Hej og velkommen til BogTube. Hvis du er vild med historie, med dronninger, med konger, med magt og med tegneserier, så synes jeg helt sikkert, at du skal få fat i denne her serie, der hedder I morgen bliver bedre. Det her, det er bind nummer 1 og hedder Kongen. Og ham du ser her, det er kongen af Danmark. Det er Christian den 7. Han er enevældig konge i hele Danmark, og han er kun 17 år, da han skal giftes med hende her. Det er Caroline Mathilde, og hun er hovedpersonen i denne her tegneserie. Hun er 15 år, da hun bliver sendt til Danmark for at blive hele Danmarks dronning. Du kan lige se deres første møde her. Det er lidt akavet, og alle håber, at det bliver bedre i morgen. Og om det gør det, det kan du altså finde ud af, hvis du får fat i de her flotte tegneserier. Du kan også finde ud af, hvem ham her er. Han hedder Johan Friedrich Struensee, og han får stor betydning for Danmark, men også for Christian og Karolines liv. Rigtig god læselyst.